hugger de fliser herude. Og så limer jeg den fast. Og så skal jeg skal det flise, eller det sparkglas, jeg har med her, det er helt hvidt. Det er meget billigt, så jeg skal simpelthen ud af noget andet. Jeg har i hele mit liv været skolelærer på en landskole ude på spidsen af Djursland. Og det er jo noget helt andet nok, det jeg har lavet her. Men jeg har altid boet, så jeg har lavet ting og sager i husene, jeg har boet i. Og det er ligesom det, jeg fortsætter med her. Ja, det skal gå hele gulvet herude. Så kan man jo ikke se fliserne. Nej, fugerne. Ja, det er fugerne. Ja, det er. Ja. Jamen, jeg har arbejdet her i det her system i en halvanden års tid. Sidste forår startede jeg, og når man er gået på pension, så jeg har jo min faste pension, så det jeg tjener her, det er jo ikke noget, jeg sådan skal leve af. Så jeg gør det sådan på fornøjelse. Jeg kommer, når jeg har drukket morgenkaffe, og jeg sidder og tager en sludder med de kunder, jeg er ude ved. Det er en stor del af det. Hvis vi siger bære, ja, men det er der garanteret. Nej, men det renser jeg af. Jeg kommer og udfylder mange forskellige små ting. Og hvis nu jeg havde et firma og var tømmer, så kan det ikke nytte noget, jeg kommer her, så skal jeg også sætte en armatur op og ordne fliser og reparere et udtænkt toilet for eksempel. Så det er mange arbejdsgange, der kan klares med sådan en gammel en som mig. Jeg synes, det er en god idé. Hjælpe pensionister, og så får jeg også selv hjælpe. Jeg har tillid til ham. Jeg har frisk og røre i kroppen og har ikke fysiske problemer med mit helbred eller noget sådan. Så kan vi så godt gøre det her.